God aften, Skyhawk. Det her er Anne May. Og det her er Kraven. Ja, der er god nok. Yes, og vi er på natrand. Vi står lige her i Randers Midtby. Klokken den er midt om natten. Og vi skal ud og vække vores kære Skywalker. Og hvad er det, vi skal høre dem i, Krav? Jamen det, der sker, det er, at vi skal vide om de kan Skywalks mission, vision og værdier. Så vi kan stå sammen som unge og kæmpe for det samme, for det samme formål. Så vi skal ud og se, om de har styr på det. Og vi har sagt, at I skal kunne det, så hvis vi vækker midt om natten, så skal den bare sidde der. Og det er det, vi skal ud og teste nu. Så følg med. Hej, Marcy. Hej. Hvis jeg siger Oli T, ja. Hvad siger du så? Lol. Jeg tror, lol er ikke et af svarene. Jeg tror kun, det er dem, der sover. Oli T. Ja. Så siger jeg åbenhed. Jeg siger loyalitet. Ikke helt. Ej. Hvad er det bedre? Kan du fortælle mig, hvad skal vores mission? Nej. Simon, vi skal ind og se, om Tobias Krauske, han kan skarpe vores værdier. Godmorgen, Tobias. Godmorgen. Godmorgen, mester. Kan du fortælle os Skarvs værdier? Åbenhed. Lederskab. Indflydelse. Tsunami. Okay. Nej, lokal mission. Ja. Ål. Ål. Indflydelse. Ulig T. Excellence, i hvert fald til sidst. Ja, det er sandt. Og T. Jeg ligger ikke i sove. Kom væk. Hej. Hej. Kan du fortælle mig, hvad Skywalks vision er? Jo, måske. Det er skarpt lys, det der. Ej, det er endnu værre. Skywalks mission, det er at nå ud til unge i byen. Ej, det er stridigt, det her. Jeg kan overhovedet ikke. Hvor er det ordentligt ting? Hvad? Nej, det kan jeg slet ikke. Er det rigtigt? Ej, hvor pinligt. Tjeneste. Jeg mener tjeneste. Oh. Excellence. Stærkt gået. Kan du så også lige Skywalks vision? Det vi drømmer om. Vi drømmer om et Skywalk så stort og influerende, at vores by kommer til tro. Er det rigtigt? Okay, det er rigtigt. Ja da. Du er jo. Tak. Jeg er mega træt. Vanvittigt, jeg kan huske det hele, når jeg er så træt. Det giver ingen mening, når jeg er så mega skæt. Jeg er mærkelig. Kom on. Jeg kan ikke huske det. Ej, det er pinligt. Fast det er pinligt. Ej, det passer ikke. Jeg kan ikke huske det. Hvad siger rimeeksperten? Hvad rimer det på? Reneste. Ja.
få det godt. Med lidt hjælp. Var det mit te? Med det går vi lige ind med det på reneste. Træneste. Det kan jeg ikke huske. Det kan jeg ikke huske. Hold fast, du vil gerne sætte på, hva'? Yes. Å står for? Ål. Hvad er det, du er? Skarvaks vision. Mm. Hvorfor kommer jeg her med kamera og alt muligt? Hvor sover du ikke? Hva? Jeg sidder og hører om en, som konverterede til islam. Det er ikke relevant. Nej, det er ikke relevant. Hvorfor kommer jeg her? Okay, kan du lide det? Mhm. Ja. Men nu er det ikke mig, det handler om. Ja, hvad er så? Ål i te.